til jubilæumsvideoen fra Vineyard? Hvis I bare lige vil kigge på mig, når I svarer. Ja. Og så gentage et spørgsmål, når hun siger dem, ikke? Ja. Ligesom i engelsk-klassen. Hvad er jeres yndlingsting ved København Vineyard? Vores yndlingsting er, at der er et fantastisk fællesskab. At jeg kan komme og være her, ligesom jeg er. Der er så mange søde mennesker. Omsorg, som vi har for hinanden. Jamen det er, at der er sådan en imødekommenhed og glæde. fællesskabet, og at folk mødes i øjenhøjde. Det afgørende for, at jeg startede København Vineyard, var, at jeg var kirkesøgende, dengang jeg startede kirken. Og jeg kom ind i kirken og vidste ikke særlig meget om Vineyard. Men jeg blev mødt af en masse mennesker, som sagde hej og var interesseret i mig. Så Vineyard var et fast sted for mig at have, hvor at jeg bare kunne komme som den jeg var og slappe af og bare være en del af fællesskabet. Jamen altså, det var jo, at jeg følte mig rigtig godt inkluderet, da jeg mødte op her, og følte, at folk ville mig. Det var jeg ikke vant til. Hvis du skulle beskrive Vineyard med et ansigtsudtryk, håndtegn eller dans, hvordan ville det se ud? Det er Vineyard-dansen, det her. Altså for min tro har det betydet, at jeg er blevet udfordret meget. Og det var også det, jeg ville, da jeg skulle finde, hvad for en kirke jeg skulle komme i. Min tro er blevet meget mere levende. Altså jeg har altid tro på Gud, men førhen var det sådan en ting, jeg gik med for mig selv. Det her med, at man bliver udfordret i sin tro, at man ser en anden del af en kirke. Jeg var vant til en kirke, hvor det var meget, vi holdt kirken inde i kirken, hvor vi i Vineyard meget prøver at få kirken ud af kirken. Helt generelt har det givet mig noget glæde i mit liv. Glæden over at være elsket af en Gud, som ganske vist er usynlig. Men i og med, at man er i et kristent fællesskab, så får man lov til at opleve og erfare, at Gud er nær. Det andet, som også er rigtig godt, det er, at man møder Gud. Man bliver mødt af Gud og hans nærvær og hans kærlighed igennem det at være her, men også igennem fællesskabet. Mig var det nok første gang, vi kom i Vineyard. Det var inden for 5 minutter, var der nok 10 mennesker, der hældte på os. Det var dejligt, en dejlig oplevelse. Ja. Dejlige mennesker. Rigtig dejlige mennesker. Ja. Det bedste minde er... det er et godt spørgsmål. Der er mange. Må jeg kun sige? Ja. Mit bedste minde og min bedste oplevelse, det var, da vi havde Reaching Out. Vi havde et arrangement, hvor at vi gik ud og prøvede at række ud til Frederiksberg-beboerne ved forskellige tiltag, blandt andet at bede på gaden og ved at tage ud og gøre rent i forskellige folks hjem, for simpelthen at lave en gestus, eller simpelthen række ud til folk og vise Guds kærlighed på en praktisk måde. Var det for første gang, jeg oplevede at få et billede fra Gud, og det var en af de allerførste gange, jeg var i kirken. Og det var også ligesom det, der gjorde, at der var noget særligt her, og Gud han mødte mig, og det var jo fedt. Jamen altså, det er jo den inkludering, der er, den omfavnelse, der er, når jeg kommer her. På den måde, vi har tilbedelse her i Vineyard på. Og ikke bare i kirken, men også derhjemme i min netværksgruppe. Vineyard Sommercamp, den er dog ret klar. Du skulle beskrive Vineyard med et håndtegn, eller et ansigtsudtryk, eller måske en dans. Hvad skulle det så være? Så kreativ er jeg desværre ikke. Jo, det kan danse. Ja. Det er et godt spørgsmål. Det ved jeg simpelthen ikke. Nå. Det, der har betydet for mig at komme i København Vineyard, er, at jeg tror, jeg har mødt nogle mennesker, som har det samme syn på livet, som jeg har. Mødt nogle mennesker, der har lyst til at være noget for det samfund, vi lever i. Være noget for alt det, vi omgiver os med.
og nogle super cool kristne unge mennesker, som ja, jeg kan have det super fedt med. Og nu har jeg fået lov at være med. Jeg er med til at give og arbejde for det fællesskab, jeg selv har følt har været så godt. Hvis I skulle beskrive Vineyard med et håndtegn eller et ansigtsudtryk eller en dans, hvad skulle det så være? Hvordan vil det se ud? Det vil nok være... Jeg tror, det vil se sådan ud. Ja, nemlig. Prøv lige at lave den igen. Jamen, det vil nok være sådan her, og så et stort smil. Det vil være et hjerte. Et hjerte? Ja.